Så denne her, den kunne vi jo eksempelvis sælge til folk, som gerne vil indrette et børneværelse. Og så vil jeg selvfølgelig gerne i ERP-systemet skrive, hvad farven er. Vi har nemlig også i andre farver. Men hvad skal jeg skrive? Skal jeg skrive, at den er mosgrøn? Fordi det er faktisk det, vores marketing vælger at skrive i kataloget. Det vil man jo gerne vide, når man er sådan en, der sidder og indretter sit børneværelse. Eller skal jeg skrive, at den er lysegrøn? Fordi det vil de gerne vide, når de skal plukke den ned på lageret. Der har vi nemlig kun lysegrøn og mørkegrøn, altså inden for kategorien grøn. Eller skulle jeg skrive, at den i virkeligheden er RAL 6021, fordi det er det, min leverandør skal fortælle til maleren, at de skal male den, altså en pale green. Eller skal jeg måske bare skrive, at den er grøn, for jeg vil gerne have ude på webben, at man skal kunne søge på grøn, når man skal indrette børneværelse, og så få alle de stumper, der er grønne. Så i virkeligheden kan jeg faktisk skrive mange forskellige ting, og det er jo nødt til at overveje, når jeg skal sætte alle mine masterdata op og finde ud af, hvordan det skal bygges inde i ERP-systemet. Så sådan nogle ting, det er jeg altså nødt til at tænke over, før jeg køber ERP-systemet.